Opgave 155. Den rumlige struktur omkring et asymmetrisk C-atom angiver et RS-system. De 4 grupper, der er bundet til C-atomet, betegnes som A, B, C og D efter deres prioritet. Gruppen D er vist bort fra iagttageren. Opbygningen hedder R, hvis prioritetsrækkefølgen ABC er højre om, altså med uret, S er venstre om, altså mod uret. RS kommer fra det latinske seneste venstre og rectus højre. Gruppen D bliver skjult bag ved C-atomet, da det vender bort fra iagttageren. Og her kan man så se i en figur, hvordan det vil se ud, hvis det er C-form, eller S-form hedder det, eller R-form. Og her er et skema over prioritetsrækkefølgen. Og her er så de 4 stoffer, vi har fået i opgaven, som vi skal løse. Og den første, der kan I så se her, den første, der er det den rigtige rækkefølge. Og så har jeg vendt den, sådan så BR, som er den, altså brom, som er A, ligger øverst. For at det er nemmere at se efter den figur, jeg viste det før. Så det kommer til at hedde BR, CL, og så kommer F, og så H bliver skjult bagved. Hvilket vil sige, at den er R-form, altså højre om. Så hvis man tager den næste, det er de samme stoffer. Der er det næsten det samme faktisk. Altså her, der har jeg også bare rykket B, så den ligger øverst. Og så CL, det er nummer 2. Og F er nummer 3, eller C. Og H, det er altså D, og kommer til at ligge skjult bagved, hvis man kigger på det visuelt. Og herved så er den her også R-form, altså højre om og med uret. Og 3'eren, der er det så nogle andre former for stoffer, vi bruger. Og her er det så OH, der er den højeste prioritet, hvilket gør, at jeg ligesom har vendt de her atomer om. Så det er OH, og så hedder det CH2CH3, og så CH3, hvor H, som er ligesom af D'eren, kommer til at ligge bagved, hvilket vil sige, at den her også er R-form. Og 4'eren, der er det så lidt de samme stoffer igen med OH, og så har jeg flyttet det igen, så OH kommer til at ligge øverst. Og så kommer CHO og CH2OH, som er C'eren. Hvilket vil sige, at H kommer til at ligge skjult igen, og den har nemlig så været S-form, da det går OH, og så CHO, og så CH2OH, som A, B, C, og så med H skjult. Og så han skal navngive dem, der var lidt i tvivl om de sidste 2, så der kunne det være rart, hvis du lige kunne skrive mig en kommentar om dem, hvis du gør det. Men ellers her, så de 2 første, så er det R-form, og så 3 etceller for at sige, hvor H'en ligger henne. Og ellers så hedder den bare brom, klor, fluor, mentan. Og mentan, det er på grund af C-atomet. Og den næste hedder bare det samme, fordi det er næsten det samme stof, udover atomerne bare rykket sig en lille smule, men resultatet giver det samme med, at det er R. Det er altså højere om.